er forsvarende mester i, nemlig EHF's Eurocup, der bliver afviklet parallelt med EM-kvalifikationen for de nationer, der deltager i det. Danmark, Norge, Sverige, nemlig Landin og Niklas Kirkelykke, som de to fløje. Og så er det meningen, at Lukas Jørgensen. Og med OL-topscoren som første målskytte, Mathias Gissel til 1-0 for Danmark. Spændende at se, hvad Norge kommer med uden ham. TTH's løbet er ude med en lille skade. OL-truppen. Heller ingen Hans Lindberg. Og Mathias Gissel. Byttet af Danmark ikke kommer tilbage over i vores... Dansk boldomgang og en ny scoring fra Magnus Saarstrup. Start på ligalivet i Danmark hos GOG. Smart lavet af Ken Robin Tønnesen. På et tidspunkt, hvor han nok i virkeligheden var nummer 5 i køen på positionen. I Danmark der har vi klart førstevalg på højre. Mange år endnu. Han hedder Mathias Gissel. Fantastisk flot håndbold. God forsvarsreaktion, hurtig boldomgang, og så scorer Danmark så godt. Kom, det var rigtigt. Kommer Tyndesen igen. Han over i væk fra Emil Nielsen. Tysk kendskab. Der kom Gissel og Lasse Andersson til gavn her. Men jeg skal... Den var Saarstrup ikke helt med på. Torbjørn Bergerud. Godt løbet hjem af Mathias Gissel. Det er alle spillere. Lav en fejl, det kan ske. Red den ud. Magnus Landin bliver læst og lukket af Bergerud. Kan hente, at det andet holdet foran, eller bringe sig selv foran. Det er meget afgørende, man kan det. Så det er jo egentlig meget smart at bruge en træningskamp til at øve sig. Hvad her i 2024, EM og OL, at der er et stykke fra dem op til de bedste endnu? Ja, netop. De bliver simpelthen nødt til at se, om ikke der med, der skal muligvis skal aftubles for en af de to fløjpositioner. For muligheden her, hans allerførste aktion på det danske landshold, blev en afslutning forbi. Grøndal og hans danske målvogter under OL. Ja, lad os nu se her. Det kan være, det bliver det. Hvad siger de så i målvogternes fagforening? Skal det skrive sig? Pølæk og den lige vej. Dansk succes. 7-5. Ja, der er startkast igen. Kirkelykke kom. Gang prøve Kirkelykke at hjælpe. Begge to har resulteret i straffen. Som Alexander Blot fik lov til at eksekvere. Og sætte meget sikkert for Vihemi Nielsen. Måske op til de første par skifte på det danske hold. Emil Madsen har taget årstrækstårn af nede på den danske bænk. Det er godt sat op til Lasse Andersson. For at bryde den lette norske boldomgang. Ah, det er godt dækket, Mathias Gissel. Og der lykkes det jo faktisk. Og Emil Nielsen, han placerer den lige. Dansk forsvar, der er blevet for, at Vente Rønningen tager i feltet. Oh.
Og så lidt desinger i tamarten fra Nikolaj Jakobsen til, til danske forsvar. Når Norge spiller 7-6, falder ned. Det kommer lidt an på, hvordan de placerer stregspilleren. Men når de placerer deres stregspillere helt ude ved vores fløje, så mente Nikolaj, at Savstrup Broly kunne falde. Kommer plads. Mario Magic. Derude, at de gerne ville have kørt en bagkæde ind, hvor man arbejder med to venstre hænder. Og bare også en del. For et forsøg mere. Der var nu får en af venstrefløjen en, men det bliver på straffekast. Og det bliver med scoring af Emil Jakobsen. Og det forhindrer altså Norge i at komme til de helt store chancer, selvom de er i overtal. Han kom her. Patrick Helland Andersson med sin første landskampscoring. Der er ham der også spillet. Mathias Giesel. Scoring nummer 4. Vores helt store profil, altså det er rigtig dejligt for Danmark, men det er måske ikke så smart for Norge at give vores bedste spillere så frit spil. Til gengæld spiller de godt rundt om det danske forsvar her. Vendte Rønning. Tom Mål, Tjokker Bergo vil ikke forsøge at afslutte. Han bliver ramt. Ja, han gør. Så er der rødt kort til Alexander Blond. I hvert fald hvis dommerne vurderer bolden i den retning. Kæmpe afbrænder af Emil Madsen. Kæmpe afbrænder. Men lad os... Og måske var det et strejfskud til Hårdtoppen, der skulle til at kickstarte ind. Åh, det er et godt dansk overtalsspil. Masser af plads til Lukas Jørgensen. 14-10. Meget af det her forsvar er rigtig fint over i vores venstre side. Det er den side, som Grøndal hele tiden prøver at søge over i. Der stod han i vejen igen. Ja, han har fået sin venstre spagat varmet op, så nu tager der målbunden. Bergerud for en, for en rigtig god første halvleg indtil videre. Han får en vanskelig opgave. Det bliver Mathias Giesel. Der bringer Danmark foran med 5. Bolden frit fra side til side. Nu ser vi ham igen. Han skal turde blive der, så de får problemer med at aflevere. Der fandt de Vettel Rønningen. Ej, ikke en fejl. Det gjorde han ikke. Jens Grøndal var tilbage som skytte. Og bare det Norge lidt. En lille halv minut har Danmark til at finde den sidste scoring i første halvleg. Emil Madsen bødte lige Kirkelykke med god vinkel og redning. Som dirigent Masic. Der var Grøndal. 5 sekunder. Og så slutter det med Emil Nielsen. Gang i de sidste 30 minutter, hvor Thomas Arnoldsen, som I også var inde på i studiet. Og derfor en større investering i deres kræfter i opgøret her. Og Sebastian Bartholdt begynder at handle med at brænde. Og det resulterer i en dansk scoring i topmål fra... Og den får lov at rulle videre, selvom Tobias Kjær udfordrer vores midterblok, Danmark midterblok. Og så kom der også fart i det danske angrebsspil. God boldomgang mellem Giesel, Pytlik og Arnoldsen. 15 sekunder af Lukas Jørgensen. God redning. Kevin Møller. Det klassisk kalder lokket. Og imens reetablerer Simon Pyt.
Nej, det er godt dækket af Lukas Jørgensen. Simon Pytlik, der er ikke nogen bærgerode. Der er en fri gissel. Og der er hans 7. scoring i aften. Det er godt scoret i det frie mål. Markering for passivt spil. Bare hold trykket, gissel. Bærgerode. Ja, Andersen ind og arbejde med det samme, når vores forsvar der ikke er på plads. Trækker opmærksomhed. Må ikke også, at den nyudnævnte anfører på det danske herrelandshold, Magnus Tavstrup, med glæde vil vise Mathias Gissel det klip. Forholdsvis unge Simon Pytlik, der har bolden her tidligt, i sig har nogle menneskelige kvaliteter, der gør det oplagt, at han skal være i den position. Lige præcis. Kasper Thorsen Lien kommet ind på Norges højre fløj. Højre fløj. Måske der noget med Vendel Rønning. Nej, han rejser sig op igen. Flot forsvars. Sit lidt vanskeligt. 3-7. Ikke tilfældet for... Jo, det var tilfældet for Kent Robin Tønnesen her. Vi har set denne her åbning, hvor der bliver byttet plads i vores højre side, og så overspillet til Pytlik nu for tredje gang. Og det blev løbens gang. Det kan meget trapsikker i normalt. Så det er fornuftigt, vi bliver ved med at prøve at bearbejde den zone. Så trænger måske op til et bytte i den danske bagkæde, der ellers fungerer meget godt lige nu. Lasse Møller holder sig i gang ned bag ved den danske. Oj, William Aar var tvunget til at skyde. Og Kevin Møller siger undskyld til den danske bænk med det samme. Den vidste han godt, han skulle have haft. Han må videre til næste bold. Næste billede her bytter Simon Pytlik og Lasse Møller lige plads på den danske bænk. Flensborg skifte i den danske. Det er godt set, Andersen til Lukas Jørgensen. Du spiller nordmænden ellers skarpt. Kevin Møller med en lille personlig revanche. Lidt flot af Kevin Møller. Ups, Gissel. Så nærmer han sig de to cifre igen. Spiller det godt, og løser det godt. Nordmændene bare solgt til 25-20. Og ny reducering, den her gang fra Kasper Thorsen Lien. Det var Jacobsen, forstår ingenting. Fremragende parade. Fuldstændig korrekt. Emil Jacobsen sker ind og bliver fremragende lukket af Torbjørn Bergerud. Matic. Kommer William over på og smider den op i hjørnet. Det er en lille opsang fra Nikolaj Jacobsen til det danske landshold ind i de sidste 12 minutter. Og de scorer lige op på kvaliteten med det samme. Scoring fra Emil Jakobsen. Bare så kommer rundt. Marcic. Der var ikke nogen endeste 2 meter. Det skal han bare bruge meget mere. Mathias Gissel lige et dejligt, dejligt svag. Scoring nummer 10. Skyder mere, og han skyder bedre og bedre. Nummer 9. Mathias. God redning fra Kevin Møller. Og så er det bare afsted. Emil Jakobsen. Danmark har skruet pisen på 28-22. Jamen, det danske landshold giver. Og det er blevet ramt af et ekstra gear fra Danmark. Og
Kommer Gisle igen. Og havde faktisk skabt overtal. Fumler græsk håndbold, spiller sin fjerde landskamp. Fortæller også lidt om, hvor mange frafald der er i den norske trup. Han fylder jo rigtig meget i det danske forsvar, når han er inde. Så det bliver spændende at følge. Her var der en motorvej til Thomas Arnoldsen. Man kan nok sige, at hvis Simon Hall er klar til at spille og har energien til et helt VM, så skal han jo være der. Men det er godt at... Det er du, Magnus Saustrup. Vi er over i en mellemrunde, hvor der er ren europæisk modstand. Tyskland, Polen, Tjekkiet og Schweiz skal afgøre, hvem det bliver. To turneringer for Norge. OL. Og så åbningen her i Eurocup. Godt dækket igen af Ladefod. Dansk overtal op ad banen. Og dansk scoring. Der skaber en masse chancer i den danske kontrafase. I den her halvleg vil Sandsen på straffekast fra Tobias Grøndahl. Det er næsten arrogant med den. Sidste minutter mod Gisle. Møller Arnoldsen. Godt lavet, Thomas Arnoldsen. Får en chance mere på straffekast. Kevin Møller. Samme resultat. Og så, men vi så også de ting, hvor de manglede fokus, som vi egentlig også kan huske fra OL. Hvis det er altså Emil Jakobsen scorer. Det gjorde han ikke. Fin begyndelse på Euro.